et rim. Der er ham, der er ham, der er ham, der er mig, og mit jeg, det er mig og ikke dig. Hvis en anden var mig, kunne det godt være dig, der var mig, hvis det ikke var mig. Det er klart, det er rart, jeg kan kende en far, der blev ental i første person. Det er trist for enhver, som har fødsel besvær og går rundt, og slet ikke er nogen. Der er nogen, der har nogen, som har glemt, hvem de er, skønt de er, hvad de var, da de kom. Og de kom, da de blev, og det var, da de blev, hvis man vælger det op. Men hvis nogen er ingen, og ingen er den, som er ufødt og altid fortabt, kan man ikke så godt kræve livet igen, hvis man hverken er til eller skabt. Jeg er glad, jeg er mig, for hvis ingen var mig, var det slet ikke mig, der var glad. Og hvis ingen var glad for at være som jeg, var det trist, og jeg ved ikke hvad. Men så frem blev jeg født som et brik i et spil, og hvor herre tager fat på en leg, hvor han spørger, hvad man synes, man bør være og vil, er det klart, jeg vil helst være mig. Det var en meget fin fortælling, så ja for mig. Mega flot, det kender jeg herfra. Flot dæk, så ja herfra.